Educate har bare altid, altså lige fra start, været mega mangfoldigt og inkluderende. Hvor der stadig er sådan en kæmpe omsorg og et kæmpe fællesskab. Så var der bare sådan nogle kæmpe åbne arme, der var sådan... Blev jeg hugt og blev medlem af bestyrelsen efter en uge. Det er de der åbne arme. Den der energi der, jeg var sådan, det skal være med til. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg skal være med til det. At det har ingen betydning om, hvor man kommer fra, og hvad man står op for, og hvilket køn man er, eller noget som helst. Men det er bare om, hvem man er som person, og den energi, man kommer med. Educate, det er et sted, som samler en hel masse forskellige mennesker, og det er fuld af kærlighed. Educate. I think the educational purpose is great. Educate, det er jo helt sikkert en forkert formulering. Jeg synes, Educate, det er helt perfekt. Det skal ikke laves op på.